God aften, Inger Støjbær. Her møder vi altså Christian Vestergaard. Han mener, at han bliver ramt af en lov, som slet ikke skulle ramme folk som ham. Er du enig med ham i det? Det kan man sådan set godt sige. Problemet var der tilbage i 2004-2005, at vi så en ikke ubetydelig trafik af for eksempel børn, der havde haft hele deres opvækst på koranskoler, for eksempel i Pakistan, eller det kunne være Somalia, og så lige inden de bliver 18 år, så søger man familiesammenføring med dem, fordi så er de upåvirkelige af det danske samfund. Og det kunne vi selvfølgelig ikke bare leve med at have en situation, hvor, hvor vi jo var med til at lægge kimen til nogle af de problemer, vi også kan se i for eksempel ghettoområder nu. Og det var årsagen til, at man indførte reglen dengang. Det vi så ser nu, det er jo øh, danske familier, der har bosat sig i Flensborg. Ofte danske mænd, der er giftet sig med en kvinde fra Asien. Er der noget i de her sager, hvor du tænker, det her, det kunne vi godt gøre lidt smartere? Ja, jeg vil gerne prøve at se på, om vi kan vejlede bedre om, at man skal tage sit barn med herop med det samme. Fordi havde man bare taget barnet med fra dag et, så er det altså ligegyldigt, om det barn er to år eller 15 år. Jamen, så er der ingen problemer med at få barnet til. Det er i den situation, hvor man lader barnet blive hjemme i hjemlandet. Og jeg kan jo så omvendt godt nogle gange tænke, at det er lidt mærkeligt, at man lader barnet blive hjemme i lang tid. Fordi nu kan vi se, at det her altså ikke frygtelig, frygtelig lang tid, men der er jo nogle børn, der bliver hjemme i hjemlandet i fem syv år, inden man begynder med at, at tænke på at familie samføre til Danmark. Og det er altså lang tid, hvis man ellers vil leve sammen med sit barn, og det vil de fleste jo.